Hej sammen. I dag der er jeg sammen med min veninde Maria, og vi har tænkt os at lave sådan en speaking challenge, som der er en, der spurgte, om jeg ikke vil lave. Så ja, den er. Og det går sådan ud på, at vi skal fortælle sådan en pinlig historie om hinanden. Jo. Og så skal vi sådan holde hinanden for munden, så man ikke sådan rigtig kan høre det, og så eller med, at I skulle gætte, hvad vi sagde, om det var bedst til at sige det og sådan noget. Så lad os bare komme i gang. Ja, jeg skal det. Okay. Jeg skal se. Så der, fra det bunny shop. Og det er sådan, det dufter kokos. Så han sprit med kokos. Maria, hun starter med at fortælle en pinlig historie om mig. Så ja. Okay. Okay, jeg skal nok lade være at stoppe for meget. Ja. Det var så den der challenge der, og jeg ved ikke helt, om vi har gjort det rigtigt, men det håber jeg da. Og så jeg håber, I kunne lide den her video. Ja. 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 Til Instagram. Ja, farvel. Du skal sige det næste!